Hvornår bliver du sendt? Hej John. Hej Fætter Ib. Hej. Det er en dejlig dreng. Ja, i lige måde. Gamle røvhul. Du er Haslev nu. Jeg er nede i Haslev, og det er fredag den 25. august, og klokken er cirka 15.30. Ja. Og vejret er skønt, og vi sidder sammen ude foran en café og nyder en dejlig americano kaffe, Ja. og vi har spist kagen. Og vi har en lille smule kaffe tilbage. Men det er skønt at være hernede. Det er en behagelig, stille og rolig by, selvom trafikken fandme kører ustandsligt hele tiden. Men de kører langsomt og tager hensyn. Og det kan jeg godt lide, så vi får ikke kaffen galt i halsen. Det er helt skønt og vidunderligt at se min gamle fætter Ib. Han er kun 2 år ældre end mig. Ja. Og det var da utroligt, at man holder sig. Og så har han prøvet en racerkøretøj her. En elektrisk en på 4 hjul. Ja. Og med gashåndtag, som han har svært ved at holde sig fra, når han kører. Så alt i alt så går det meget godt. Jo. Ja, og skulle det knibe med humøret, så husk, for oven over alting stråler moder sol. Hej med jer.